Hvor er smør kartbaseret? Venstre ben. Hvor er det bedre, Arne? Kom. Skarpe, hurtigt, skarpe kort, skarpe kort. Op og arbejde med støttebenet også. Helt til op og hoppe. Godt, vi går over til højre ben nu. Og skifte ben hele tiden. Skiftevis højre til venstre. Skiftevis højre til venstre, ja. Helt ud til kejlen. Tempo skift ud til kejlen. Hurtigt klar, Jacob. Hurtigt klar. Inden du kommer under pres, inden du kommer under pres, få taget i løbet. Okay, det er vigtigt, at vi får gjort den rigtigt, det er godt? Det er vigtigt, at vi får gjort den rigtigt. Hurtig, Alvin, kom nu, læg pres på dem. Husk det andet ben der, Jonathan. Højre side, højre ben. Frederik, Frederik, husk ikke at røre jorden mellem de to touch. Inderside, yderside, ikke også? Inderside, yderside. Hvad har nu, Magnus? I kom for tæt på kejlen. Få øjenkontakt inden I kører, ikke også? Husk støttebenet, husk støttebenet. Lille hop, og så temposkift, Alvin. Temposkift! Temposkift! Er standerbil! MM, Jonas! MM! Er det Robert? Næste! Godt der, hvad har jeg nu? Ja, yes, ny kejl! Ny kejl, ja! Næste! Godt der, hvad har jeg nu? Ja, yes, ny kejl! Ny kejl, ja! Den er væk, den er væk! Næste, kom!
MM, Mas, MM! Komm, los! Scoring! Cool, roll, gone! Da zeigt keiner, Mas! Da, ihr geht noch beiden! Unam! Score! Let's come! Komm, Leute! Tempo, Förderbereich! Komm ran, ich bin im Förderbereich, Albin! Erde weg, komm, Leute! Hol du Bären, Magnus! Rasmusik und den Tempo! Und Leute, komm! Hussein, Teddy, drei gute! Annette, komm!